Hej og velkommen til MaxChilis YouTube-kanal. Herinde der ser du mig spise nogle af verdens stærkeste chilier. Jeg spiser en af verdens stærkeste chips. Ja, jeg synger endda. Og spiser surstrømning. Men i stedet for at kigge på mig, så se med her. Jamen, den er meget stærk. Hej og velkommen til MaxChili. Øj, det gør det ikke bedre.